Yo boys and girls, velkommen til en ny Fortnite video. Men før vi begynder på den her Fortnite video, så har jeg noget fedt jeg skal sige til jer. I har nemlig muligheden for at vinde 500 kroner i samarbejde med Streety.dk, som er en tøjfirma, som sælger tøj. De sælger tøj. Jeg har fået 2 par jeans og en hættetrøje derfra. Jeg har faktisk det ene par jeans på lige nu. De sidder pisse godt. Der er elastik i og det hele. Det er slimfit og det. Sidder mega godt. Men nu nok om det. Hvis I vil have muligheden for at vinde 500 kroner til Streety.dk, så skal I egentlig bare like den her video. Så skal I smide en kommentar på den her video med, hvorfor I skal have muligheden for at vinde de her bukser her. Og så skal I like deres Facebook-side. Jeg smider et link i beskrivelsen. Jeg smider også et link i beskrivelsen til deres side. I kan nemlig også gå ind og bruge min kode inde på siden. YouTube10. Altså YouTube. Y'et skal bare være stort, og så skal det bare være YouTube10. Jeg smider også link til siden der med rabatkode og det hele. Og så skal I selvfølgelig følge mig på de sociale medier, altså subscribe til min YouTube-kanal. Det regner jeg også med, I har gjort. Men gør det, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så follow min Twitch og følg min Facebook-side og min Instagram. Så husk at følge mine sociale medier. Så har jeg også en Snapchat, Maxe33, den må jeg meget godt tilføje. Det vil jeg i hvert fald sætte pris på. Men nu nok om det, så tager jeg lige kameraet, så kan I lige se, hvordan de her jeans de sidder. Og de sidder faktisk er godt. Og så har jeg også fået min nye Ultra Boost, så jeg tager lige kameraet her. Jeg har bukserne her. De sidder mega godt. De er lidt sådan, jeg kan godt lide at de sådan, hvis man får sko på, sidder de jo perfekt. De sidder jo perfect. I like them. They're pretty good. Og ja, så modtog jeg de her par og i et par ja, bare et par man til i sort. Og så fik jeg den her hættetrøje her. Og så har jeg også fået min nye Ultra Boost. Hvad synes I om dem? Cream White. Jeg synes, de er mega dope. Jeg kan godt lide dem i hvert fald. Men hvis I skal have muligheden for ligesom at vinde det gavekort der. Følg mine steps, de der steps, jeg smed der tidligere der. Og så, ja, hvis I vil købe noget derinde, så kan I bruge min rabatkode YouTube10Y med stort, og så bare YouTube ellers. Og så tænker jeg bare, at vi skal starte den Fortnite-video, ikke? Let's go. What a frat drag. Fred, how you doing, man? How you doing, man? Altid klar på den du. Jeg roller subscriber, så man skal være subscriber. Desværre, du kan ikke være med. Gamer Rabel, eller Gamer Apple, du kan ikke være med. Du er ikke subscriber, desværre, man. Hey, Max, hvor lang tid streamer du i dag? Nok til en 18. Tiden til, at jeg skal spise. Spiller du viewer games? Jeg kommer til at spille sub games. Jeg spiller ikke med viewers, jeg spiller kun med subs og venner. Bare lige så I ved det. Hvad skal du have at spise? I don't know, man. Noget ris og et eller andet kød. Tror det. I think. Der må have været landet nogle andre også. Det er jeg ret sikker på, det plejer det sgu altid. Jeg er ikke dum. Okay, det er ikke worth it at pop. Not yet. Woo! Thank you.
3 kills, easy win. Jamen, det går stille og roligt, man. Hvad så Billy? Hvad så Malte Gamer? Hvornår kommer der nye træningsvideo? Jeg ved det ikke lige helt endnu. Jeg ved det ikke helt endnu. I don't know yet, man. Legend. Jeg er næsten i sindssygt. Hey, Jump Place! What up, man? Hvilken PC spiller du på, Stasner? Nice, Bonne. Nice, man. Hvad så, Big Boy? Ja, det er der, Valdemar. Eller, der er sne i hvert fald tidligere. Jeg tror ikke rigtig, der er sne mere. Men velkommen til, Valdemar. How you doing, man? Bruger du double pump? Nah, bro. Det er opdateret. Det kan man ikke mere. Er jeg lige kommet? Hvad så? William, velkommen til. Victor, my man. Bertil, velkommen til også. Bertil. How you doing, boys? How you doing, man? Vi tager noget squad games efter det, okay? Så spiller vi nogle squad games. Gold Scar, må vi. Er det kun subs? Yes, det er det. Hey, Victor. Damn, Jump Place. Damn. Hvad så, Nemo? Nemo, velkommen til, mand. Pretty good loot. Vi skulle bare have en sniper, så all good, all good. Der er en keys derude, mand. Damn. Det giver ikke mening, når jeg hugger i metal, at jeg får tre i stedet for. Det giver ingen mening. Og jeg tror, vi har lootet det hele her. Lad os løbe ned til loot lake. William, jeg kommer ikke til at acceptere din venadmodning. Jeg er kun venner med subscribers på hvad hedder det, Epic Games. What the fuck is he? Hvor fanden er han henne? Åh, jeg har set ham. Hey Blaze, fuck, hvordan subscriber man? Udrupstegn sub. Thomas Mats, velkommen til. Udrupstegn subscribe. Eller tryk på subscribe ikonet oppe i højre hjørne. Okay, han har kun en, så det er not even worth. Han er satme god til at bygge for. Nu måske give ham. Nice kill, tak for det, man. Nej, Gold Scar altså også alt for OP. Vi går op her, tænker jeg. Sådan der.
Jeg ved ikke, om jeg skal tage shields eller hvad. Hvad sker? Ja, YOLO. Jeg tager bare shields, fordi jeg vil gerne have alle ting her. That's pretty good loot at the moment. Jeg har rimelig godt loot lige nu. 17 tilbage, 5 kills, alright man. Er vi ude i et win? Det kunne være nice. Hey, hvad så? It's Lind, velkommen til. Jeg har det fantastisk. Hvad med dig, Lind? Har du det godt, bro? Ja, John. How you doing, man? How you doing, man? Det kunne være nice med win, boys. Det kunne være pretty nice. Pretty nice. Det kunne det sgu. Vi har fucking Scar Gold. That's pretty good. Og så har vi Sniper. Vi har Rocket Launcher Gold. Vi har lille Shotgun. Gold Sniper, det er det eneste, vi mangler. Det er det eneste, vi mangler. Så er vi good to go. Så er vi good to go. Det kunne være nice med et win i hvert fald. Elsker en video, ser det hele tiden. Du gør mig min dag så meget bedre. Det er fedt at høre, Ludvig. Det sætter jeg pris på, bro. Jeg er sgu glad for at høre, mate. Jeg er sgu glad for at høre, bro. Nice to hear, man. Nice to hear, my friend. Max er lillebror, din rigtige lillebror. Nej, det er han ikke. Vi kalder ham bare lillebror i min vennekreds. Det er derfor. That's the reason, man. Er du til det næste game? Det ved jeg sgu ikke. Tisen, velkommen til, man. Velkommen tilbage. Nå, lad os løbe over mod Anarchy og System. Battle with the storm! Bertil, tak for dit sub, og welcome to the biceps army, bro. Kan vi få noget hype i chatten for Bertil? Bertil with the sub, man. Tusind tak for det. Kan vi få noget hype i chatten, eller hvad? Thank you, man. Thank you for the sub, man. Har du nogen søskende? Nej, jeg er ene barn, mate. What up? Kan jeg være med nu? Jeg roller en til du, eller så tager vi noget squad games. Jeg roller til du eller squad lige nu. Der er en derovre, så har vi en der. Så har vi nogen, der fighter. Yeah, Chuck.
fanden folk er lige nu. I don't know, man. Hey, Jonathan, man. Kommer der nogle game op på din YouTube-kanal? Om det her game kommer op, I don't know, bro. Maybe, maybe. Okay, da, vi har en derovre. Ja. Hvor tit er det egentlig henne og træner sådan om ugen? Hvor tit er du... Jeg træner 6 gange om ugen, 6 gange om ugen. Lucky Gaming, what up, man? Så både det der med, at jeg skal gå i skole, træne, jeg være sammen med vennerne og streame og YouTube og sådan noget. Det er rimelig meget tid. Og så også være sammen med kæresten. Så jeg glæder mig til, at jeg er færdig med skole, så jeg kan gå fuldtid YouTube. Det bliver pretty nice. Nice. Alright, vi har ham herovre. Ja, yeah, Chuck. Vi er lige i safe zone. Bertil, jeg skal nok at dig. Saxi, eller what up, man? Okay, jeg kan overhovedet ikke komme derovre. Vi har 4 tilbage. 8 kills. Pretty good. Hey, Cup Gaming, what up, man? Ja, det bliver nice. Jeg kommer nok til at streame i hvert fald næsten alle hverdage et eller andet, og så nogle gange i weekend. Jeg kommer nok til at streame sådan fra mandag til torsdag, og så streamer jeg måske enten fredag, lørdag eller søndag, en af de dage. Så det bliver sådan noget, fordi jeg skal også kunne uploade på YouTube og sådan noget. Vi er lige i safe zone, så everything is alright. Sidder folk nu. Hvad så, Ralle Bakker, velkommen til. Har du vundet i dag? Nej, jeg har ikke vundet nogen games. Det er virkelig gået af helvedes til for mig i dag. Det er virkelig noget lort. Vi har en herover, ja. Ja, Chuck. Og vi har en herover, og så tror jeg den sidste. Han er derover, han bygger derover. Ja, Chuck. Og så har vi en derover. Nok en hernede. Oh, jeg ser ham. Jeg vidste, han vil snipe efter mig, ham der. Wow. Jeg har ingen anelse om, hvor den sidste er.
Chuck. Så. Fuck, jeg var lige ved at falde ned der. Let's fucking go, man! Let's go, boys! Okay, kan vi få det fucking... Boom! Er vi en eller hvad? Første win of the day, man. 10 kills. Let's go. Let's go. Det var faktisk et nice game, det her, boys. It was pretty nice game, boys.